lige høre, hvordan gik sidste start så? Jo, men den var spændende. Den var rigtig spændende. Vi havde udset os, at vi gerne ville starte nede i læ. Altså længst væk fra dommerbåden, men samtidig så ville vi også gerne over til højre på banen. Og udover det, så havde vi også vores øje på vores nærmeste konkurrenter, Morten Nielsen og Michael Koldberg. Og på et tidspunkt fanger Michael Koldberg os på læs side, hvor han altså har retten til vejen og kan tvinge os til at gå op mod vinden. Vi havde jo sort flags startregel, det vil sige, kommer man for tidligt over, så er man diskvalificeret. Og det var vi jo noget følsomme overfor. Og han presser os så maksimalt, bliver ved med, han har simpelthen sin stævn 2 cm fra vores hæk på læ side, og vi holder klar af ham, som vi skal, og ser lige 12 sekunder inden start, at hele resten af feltet, de ligger med lidt vel stor respekt for linjen på grund af det sorte flag. Så vi kører videre rundt i vores undvigemanøvre over på en bagbordhalse, og starter simpelthen på bagbord, helt op ved linjen, og kører foran hele feltet, og kommer ud på den side, hvor vi gerne vil, i en dejlig, komfortabel førerposition. Og vi fik så også Morten Nielsen med derud, eller fik, han valgte sig derud også, mens Michael Koldberg holdt på sin også fine start og kører over i den anden side af banen. Og oppe ved topmærket, der mødtes vi så med en komfortabel føring over både Morten Nielsen og Michael Koldberg. Og så havde vi så de så vanlige spændende letværs sejladser, hvor man hele tiden arbejder på, hvor meget man skal skære for at holde gang i båden, kontra det at sejle den direkte vej til mærkerne. Men vi holdt vores føring hele vejen rundt og kom i mål som nummer 1, og Morten Nielsen som nummer 2. Så det var en rigtig fin og også ganske spændende sejlads, og ikke mindst start. Flot. Det er godt fornøjet med. Tak.